Jeg ved helt ærligt ikke, hvad der er mest sandsynligt. At Chelsea vinder to Premier League-kampe back-to-back, eller at Krause uploader to dage back-to-back. Well, begge to er sket. Så, hey, let's go! Fordi, mine damer og herrer, i dag kommer jeg altså med endnu en video, og en lidt speciel video af slagsen. Fordi jeg har nok haft en af de vildeste præstationer, jeg nogensinde har formået at præstere i noget overhovedet. Så, mine damer og herrer, velkommen til et Foot Champions Recap. Jeg skal i dag tage jer igennem min fuldstændig sindssyge weekend. Hvordan jeg gik fra, at det lignede noget af det værste, jeg nogensinde har oplevet, til at jeg legit nærmest aldrig har været så imponeret over mit eget spil, altså FIFA-spil, i løbet af samme weekend. Så skal vi ikke bare tage et kig på det, vi kan jo lige tage et kig på holdet selvfølgelig. Jeg viste det også frem, da jeg lavede mine rewards her i går, men lad os lige hurtigt gå igennem det igen. Vi har Emiliano Martinez på kassen. Han er fin. Altså, keepers generelt synes jeg er lidt sådan inconsistent i FC 24. Nogle gange laver de nogle sindssyge redninger, andre gange så fatter jeg ikke, hvad fat de har gang i. Men det er nok bare lidt temaet, så han er fin. Vi har mine fire forsvarsspillere. Vi har Araujo og Ruben Dias inde på de to centerbacks. Araujo først og fremmest er fuldstændig i hjernedød. Han er så dygtig, og Ruben Dias er faktisk også et rigtig, rigtig fint kort. Han mangler selvfølgelig lidt pace. Kunne man bruge Van Dijk i stedet for? Burde man gøre det? Ja. Svaret ja. Så lad os kigge på mine to backs i stedet for. Det var basically, for at sige det meget kort, jeg skulle bruge to backs, som havde pace. Og det havde Montiel, og det havde Balde i den grad også, så dem købte jeg. De var billige, og de gør jobbet. Ikke så meget at sige til det. Men midtbanen til gengæld er jeg lidt mere tilfreds med. Vi har altså først og fremmest Bernardo Silva, som jeg faktisk synes gør det okay på den der center med rolle der. Fordi han kan faktisk godt spille defensivt. Han kan forsvare, han kan takle, så han vinder ofte nogle ret vigtige bolde, synes jeg. Generelt bare ind og chikanerer modstanderen lidt, hvilket er super fedt. Og samtidig så er han bare vanvittig til at drive bolden. Han er så god med sine driblinger, og alt det her playstyle plus, der er kommet osv., har virkelig også boostet hans kort rigtig, rigtig meget i min optik. Og har generelt været vigtig for mig, som jeg også kommer til at se i highlightsene selvfølgelig. Han er super fin på den midtbaneplads der. Den anden midtbane, vi har, Rabiot, er insane. Han er legit sådan en mini-rullit, altså. Han er så god all-round, han kan det hele. Han er høj, han fylder meget, altså han er fysisk. Han er stor, han kan forsvare. Han kan, mens han også score mål og aflære bolden. Hold nu op, kunne man bede mere? Nej, det kunne man da nok ikke, tænker jeg. Så har vi altså min offensive midtbane, som er Paulo Dybala. Så jeg vil sige, at nok en af mine favoritkort at bruge på det her hold her. Jeg synes, han er en fornøjelse at spille med. Føles så clean og fresh, når du dribler med ham. Det er helt fantastisk faktisk. Sådan helt elegant at spille med ham. Jeg ville faktisk nok personligt, hvis jeg skulle have sat ham længere op. Altså, jeg kan rigtig godt lide at bruge ham med angrebet. Så hvis han kunne få sådan en center forward slash, måske en der angriberrolle, tror jeg faktisk, man kunne få stor succes med, men han er også rigtig fin på offensiv midtbanen. Så har vi min fronttrio selvfølgelig Federico Chiesa på højre kanten, som bare er hjernedød. Jeg pakkede ham i den her Mad Ready version, som basically ikke har nogen som helst forskel på hans kort at all, udover at det ser lidt federe ud. Men han er fantastisk. Han er en kæmpe fornøjelse at spille med på højre kanten der, så ikke noget at sige til det. Min venstre kant Martinelli pakkede jeg også. Han var faktisk tradable, men jeg valgte at beholde ham, fordi hans kort egentlig bare så rigtig godt ud, og hans kort er også rigtig, rigtig godt. Sidst men ikke mindst har vi så Darwin Nunez op på toppen op foran, som jeg vil sige, gør det en 82-rated angriber burde gøre. Og ikke så meget mere at sige til det. Det er ikke fordi hans kort er super vanvittigt. Kunne man have brugt en evolution på ham? Det burde man nok have gjort, så havde hans kort sikkert været helt sindssygt. Kunne man opgradere ham med en anden? Det kunne man også helt sikkert. Men for 82-rated, så synes jeg egentlig, at han gør jobbet. Altså, jeg har ikke noget rigtigt at complain overhovedet. Så ja, det var holdet, mine damer og herrer. Skal vi ikke bare tage et kig på nogle highlights? Så vi starter ud her, og det jeg egentlig bare meget kort kommer til at sige, det er, at nogle gange kommer jeg til at sidde og kommentere lidt på de her highlights. Andre gange, så kommer jeg bare til at sidde og snakke ind over, mens det egentlig bare kører i baggrunden. Så det er mere for at underholde jer en lille bit smule. Så ja, vi kan se, at vi kommer faktisk ret hurtigt på 2-0 her. Ret heldigt, vi får det der straffespark der. Men 2-0 står den. Det her var legit min allerførste kamp i den her Foot Champions Weekend. Så det startede jo godt ud, kan man sige. 2-0 efter 20 minutter. Ja, det står så 2-1 efter 21. Katoto kommer på måltavlen her, men vi lader os ikke ligge ned, okay? 24 minutter spillet, sender den i dybden til Paulo Dybala. Han tager løbet, og han fortsætter bare med at tage løbet, indtil vi kommer ind foran, finder en Federico Chiesa og gør det til 3-1. Og det så rigtig godt ud på det her tidspunkt. Altså, vi får en 2-1, eller undskyld, vi får en 2-0. Han reducerer, men alligevel kan vi bare gå op direkte bagefter og score til 3-1.
det var en fed fornemmelse, men så var det bare samtidig pissirriterende, der faktisk skulle gå yderligere, der gik 10 minutter, før han er reduceret til 3-2, og der går man sandten kun 4-5 minutter ekstra, og så kommer han eddermame også på 3-3. Så det var rigtig, rigtig, rigtig frustrerende, og han fortsætter, Ansu Fati, fantastisk indlæg, Baltimore, hun er bare en chef, og bruge det andet foran, og det sker faktisk igen. Jeg forstår ikke, hvordan jeg ikke får bolden med, men faktum er, at Baltimore modtager bolden igen, godt sparket ind, gør det til 5-3, og så ender jeg faktisk med at tabe min første kamp. Og skal jeg være helt ærlig, det var faktisk lidt det, der endte med at gå hen og blive, hvad kan man sige, sådan temaet for min første kampe. Det skal siges, de første kampe, jeg viser jer her, de er alle sammen spillet fredag aften. Det er klassisk, Food Champions er lige lukket op, jeg er lige blevet kvalificeret til det, så jeg tænker, lad os da bare få spillet nogle kampe. Og ja, der sker faktisk det, jeg går 2-6. Jeg går legit 2-6 i min første 8 kampe. Det er de 8 kampe, jeg spiller fredag morgen. Og I kan også bare se her, jeg sejler fuldstændig. Taber min anden kamp der også. Og helt ærligt, det fortsat bare. Et tema, I nok også hurtigt kan se fra min første 8 kampe her fredag aften, det var, at jeg kommer foran, men faktisk ikke formår at holde sejren. Altså, vi så i min første kamp, hvor jeg foran både 2-0 og jeg foran 3-1, og ender alligevel med at tabe 5-3. I kan se her, jeg kommer jeg på 1-0. Så kommer jeg faktisk på 2-2 her, også lidt heldigt Rabiot for udlignet her, men jeg fortsætter faktisk bare med at give den gas. Altså, David Nunez her finder Federico Chiesa, 28 minutter spillet. Det er en målrig kamp allerede, men hvad sker der? Jamen, jeg gør det selvfølgelig bare stille og roligt til 3-2. Og så tænker jeg igen, okay, fedt, nu skal vi bare køre på. Går til halvleje, foran 3-2, lækkert. Går ud til anden halvleje, og så scorer Kudus simpelthen. Godt mål, han laver her, og min modstander fortsætter bare. Der går lidt ja, 2 minutter. Ja, så scorer han, mens han den også til 4-3, og der gik det bare, der gik klappen ned. Igen, jeg er både foran 1-0, jeg er foran 3-2, jeg er foran to forskellige gange i det her opgør. Det er det samme før med den første kamp, vi så, og alligevel jeg ender med at tabe 5-3. Og som jeg siger, det var det, der var temaet. Jeg er ikke god til at holde mine føringer, og det er det samme, der sker her. Legit, jeg lige skal opføre det samme. Vi taber også det der kamp, jeg kommer foran 1-0. Efter 30 minutter, hvad sker der her? Der er spillet 55 minutter, der er ikke engang lagt minutter til. Altså det her, det er før første halvleg. Det er ikke fordi anden halvleg lige er gået i gang på det tidspunkt. Der er spillet 55 minutter, han burde før til pause. Han giver ham altså lige muligheden for at udligne til 1-1. Og hvad gør han, mens han den også 90 minutter? Anden halvlegs overtid, min modstander går op og scorer. Og I kan se, jeg ender faktisk på, jeg har taget et screenshot af, at jeg går 2-5. Det er fordi, på det her tidspunkt var jeg 2-5. Jeg går ind og spiller en kamp til, men jeg ragequitter basic kamp. Jeg ender faktisk med at slukke min PlayStation, så jeg går 2-6. Jeg nåede så ikke at få et screenshot af det, fordi jeg som sagt har slukket min PlayStation, så det står ikke på skærmen, at jeg er 2-6. Men efter de første 8 kampe er jeg altså 2-6. Det kan jeg hermed confirm. Jeg har bare lige fundet 2-5 billede for lige at vise, hvor stemt det også så ud inden da. Så ja, som med andre ord, første session, jeg har der fredag aften, ender jeg med bare konstant at tabe min kamp efter at være foran. Altså legit. Det har jo været 3 af de 6 kampe, jeg taber, har jeg lige været foran. Og ender med at gå 2-6, og det var jo elendigt. Og jeg tænker, kan det overhovedet reddes? Jeg overvejede faktisk legit bare at stoppe med at spille Food Champions, om det overhovedet var det værd. Men det ender faktisk det, der sker med, at jeg efter, at jeg så begynder at spille igen, det her, det er søndag. Søndag morgen begynder jeg først at spille kampe igen. Jeg tog totalt break fra det, rørte det overhovedet ikke om lørdagen. Og så kan jeg så se, den første kamp, I så lige før, hvor jeg tror, jeg kom på 3-0, og min modstander ender med at rage quit. Jamen, altså, så vinder jeg min første kamp, og det er faktisk det, der sker her. Kampen efterfølgende igen. Rage quitting modstander også. Der var jeg blot på 2-0. Så allerede til de to første kampe i den nye session, der har jeg fået 2 ud af 2 rage quits. Så det tegnede jo rigtig, rigtig, rigtig godt. Og jeg vil sige, hvis temaet for de første 8 kampe var, at jeg tabte efter at være kommet foran, så er temaet for anden del af kampene, altså alle de kampe, I ser nu, det er min modstander rage quitter. Altså, Og det, der er så fedt ved, at det, der var forskellen ved søndagskampen og fredagskampen, det var, at fredagskampen, jeg kom foran, og så blev jeg usikker. Altså, så begynder jeg at spille defensivt, jeg begynder at lave nogle dumme valg, som jeg ikke havde foretaget mig, hvis jeg ikke var så usikker generelt. Og det var lidt sådan det, jeg kunne mærke forskellen var om søndagen. Det var, at jeg var mere sådan, prøv at høre, nu er vi foran, men jeg hjerner bare igennem, jeg bliver ved med at gå op og score mål, jeg bliver ved med at spille mit spil. Jeg stopper ikke at prøve at tænke, nej, nu er jeg foran 2-0, jeg må hellere forsvare. Nej, bare blive ved med at spille, som jeg har gjort hele tiden, for at komme på 2-0 til at starte med. Det skulle da det, der virker, og I kan se, at jeg vinder endda en kamp 3-2 igen bagefter. Der var jeg på 3-0, der ender med at vinde 3-2, så der var jeg endda lidt heldig, at min modstander ikke går op, men der må jeg så stille mig ned og forsvare til sidst selvfølgelig. Men I kan se det samme her. Jeg kommer på 1-0 i en ny kamp tidligt. Og hvad sker der? 14 minutter. Jeg bliver bare ved.
jeg vil indrømme, det er meget heldigt. Det er meget, meget heldigt, det der mål. Men jeg bliver ved med at jerne igennem, og I kan se det her også. 3-0 står der altså igen. Vi er fucking heldige. Den der mål skal jo aldrig gå ind. Det er så, hvad det er. Men vi får satan med rage quit igen, og prøv at se, hvad der sker her. Jeg har legit spillet på det tidspunkt 5 kampe. Jeg vinder alle 5 i streg og går 7-6, og for første gang i den her weekend er jeg legit, altså har jeg en positiv record. I stedet for at være 2-6, er jeg på 7-6, og har for første gang, ja, flere sejre end nederlag. Og hvorfor stop der? Jeg bliver ved. Alt på det her tidspunkt for mig var faktisk bare en bonus. For jeg var egentlig glad for, at jeg kunne bevise mig selv og vinde de 5 kampe i streg. Så jeg tror bare, min mentalitet var, jamen, fuck it, det er et free hit nu. Altså weekenden var lidt doomed fra starten af. Jeg havde ikke på det her tidspunkt overhovedet forestillet mig, at jeg skulle komme op og jagte de der 11 wins. Men det gør jeg. Jeg bliver ved. Endnu et rage quit. Det her var legit været det tredje eller fjerde rage quit, vi har set ud fra de efterfølgende kampe. Og læg mærke til det her. Den her kamp, jeg skal til at vise jer nu, den var vanvittig. Fordi det, der sker, det er, at for første gang i løbet af de kampe, jeg spiller om søndagen, så kommer jeg faktisk bagud. Og ikke nok med det. Jeg kommer bagud 2-0. Det er så skidt ud. Og så er det jo klart, at man hurtigt lige pludselig kan sidde og tænke, åh nej, nu har jeg spillet så godt, nu har jeg fået 5 sejre i streg, nu er jeg bagud 2-0. Nu går det galt, nu smider jeg det hele igen, nu tager jeg alle mine kampe igen. Men nej, jeg går ikke i panik. Vi fortsætter. Federico Chiesa reducerer altså til 2-1 her. Altså 1-2. Og det er mærke til det her. Bremer takler Martinelli ind i fældet. Vi får et straffespark, og ikke nok med det. Hans Bremer får et rødt kort. Så er nu et mand i undertal med et straffespark til os. 42 minutter spillet, gør vi det til 2-2. Og der vil jeg sige, der har jeg sgu overskud. Nu er vi kommet på 2-2. En mand i overtal. We are back. Well, der gik 2 minutter, så kommer han på 3-2. Og det var bare ikke en del af planen. Så nu var der lige pludselig pres på igen. Jeg var en mand i overtal. Vi skal vinde. Well, så er det godt, vi har Bernardo Silva til at hugge den der ind på kanten af fældet. 3-3, og læg mærke til, hvad jeg gør nu. Jeg skifter Clarence Seedorf ind i stedet for Dybala, og jeg skifter Sam Kerr ind i stedet for Darwin Núñez. Og mine damer og herrer, nu skal I bare se. 82 minutter spillet, får vi en kæmpe friløber med Sam Kerr. Sætter Diaz fuldstændig. Hvad gør Diaz? Han trækker selvfølgelig også lige en rød billet, som vi kan se her. Og på det her tidspunkt var jeg altså nu 2 mand i overtal. Læg mærke til, at der stod 82 minutter spillet. Det vil sige, jeg har resten af de 8 minutter, og jeg har hele forlænget spilletid til at komme på 4-3. Men prøv at lægge mærke til det op i hjørnet. Der står 121 minutter spillet. Vi er det tit i andet minuts overtid af den aller sidste forlængede spilletid. Kæmpe chance med Clarence Seedorf. Og ender med en redning af Keeps. Og hvad sker der her? Sidste chance. Legit min aller sidste mulighed, jeg overhovedet får, inden det går i straffespark. Og hvem stepper op? Det gør Sam motherfucking Kerr. The legend herself, skal man nærmest kalde det. Vi ender altså med at vinde kampen 4-3. Og det var nok en af de mest intense kampe, jeg nogensinde har spillet i mit liv som FIFA-spiller. Fordi jeg som sagt bare ender med, at jeg har 2 mand i overtal i basically en helt forlænget spilletid. Og jeg har skabt så mange chancer. Jeg vil sige, at min modstander var faktisk props til ham. Han forsvarede vanvittigt godt i forhold til, at han kun havde... han har fået rødt kort med begge sine 2 centerbacks. Han var 2 mand i undertal, og det var hans 2 forspillere, han manglede. Så han har selvfølgelig lavet udskiftninger for at få nye forspillere ind. Men stadigvæk, han forsvarede virkelig godt. Og jeg blev bare ved med at have chance efter chance efter chance. Hans keeper tager bare... så mange vanvittige bolde, han ikke burde tage overhovedet, så at vi kunne få den der sidste minut scoring med Sam Kerr. Det var fuldstændig fantastisk, og vi kan se, at jeg hjerner bare igennem her igen. 3-1 står den, 60 minutter spillet, og igen, som jeg siger, det var temaet, jeg stopper ikke med at score mål, jeg stopper ikke med at blive ved med at angribe, og vi får endnu et rage quit, og det der sker her, det er, mine damer og herrer, på det her tidspunkt, da jeg går ind i den her kamp, der er på 10-6. Det er den sidste kamp, jeg skal vinde nu. Jeg har 4 kampe tilbage til bare at vinde en enkelt. Så får jeg altså de magiske 11 wins. Desværre starter ikke så godt ud. Alex Morgan løber til bolden, gør det til 1-0 til min modstander. Men vi giver altså ikke op her. Vi skulle sent ind i anden halvleg, før Darwin Núñez sætter klostermand fuldstændig. Finder Rabiot, hvilket var meget heldigt, for det var slet ikke ham, jeg pegede hen imod. Men vi gør det altså til 1-1. Kommer ud i anden halvleg. Federico Chiesa, nu skal der trylles lidt. Paulo Dybala finder vi. Darwin Núñez på midten, sparker den ind til 2-1, og så går det ellers amok. Nu vidste jeg, at jeg havde resultatet, og som jeg mindede mig selv om, jeg skulle ikke gøre, ligesom jeg tidligere havde gjort om fredagen, hvor jeg kommer foran, og så begynder at pakke mig og bliver usikker. Nej, vi fortsætter. Martinelli gør det til 3-1. No problem whatsoever. Vi fortsætter. Vi fortsætter med 3-1. Det er ikke nok. Det er ikke nok, nej. Vi skal have en sejr til, eller vi skal have et mål til, hedder det. Paulo Dybala med et totalt
fejlede Rainbow Flick alligevel sparker den ind til 4-1, og så var sejren altså sikret. Der sker så lidt, at min modstander scorer et vanvittigt flot mål med Timo Werner. Fair play. Det var godt mål. Men vi ender altså på 11-6, og vi har 3 kampe tilbage, og her går det op for mig. Wow. Jeg kan legit vinde. Jeg kan nå 14 wins. Jeg har vundet 9 kampe i streg om søndagen. Jeg har spillet 9 kampe søndag. Jeg har vundet alle 9 kampe. Så lad os da bare prøve at fortsætte. Lad os da blive ved. Lad os se, om vi kan ramme de fucking, 12 wins i streg og ende på 14 wins, som jo giver et nyt rang. Så vi kommer desværre bagud 1-0, og vi kommer faktisk bagud 2-0. Vi kommer bagud 2-0, altså. Ja. Men hey, vi giver ikke op. Vi fortsætter. Vi prøver. 2-0, det er ingen sag. Det kan vi sagtens komme tilbage fra. Vi kommer på 3-0, okay. Ja, jeg ender faktisk med at rage quit. Den her kamp. Jeg ender med at rage quit, og vi ender altså med, desværre bare, eller desværre vil jeg jo så ikke kalde det, men vi ender med og altså få rang 5, og det kan vi se her, efter at have fået de 11 wins. Jeg havde så 2 kampe tilbage selvfølgelig, efter jeg havde tabt den sidste kamp der, da jeg var på 11-7. De sidste 2 kampe, selvfølgelig, der gav jeg free win væk. Jeg er en af de der. Seriøst, hvis I sidder derude, og I har kamp tilbage, men I ikke kan nå at få noget ud af dem. Hvis I ikke giver free wins, så er I nogle kæmpe tabere. Giv nu bare free win. Det er ikke så meget længere. Jeg gav free wins mine 2 sidste, og jeg var glad for, at jeg gjorde det, for så var der nogen, der kunne få glæde af det. Men ja, jeg ender altså med, kan man sige, sådan officiel score vil jo så hedde, jeg går 11-7. Fordi det var de kampe, jeg rent faktisk spillede. Og ja, mine damer her, som jeg altså sagde, efter at have været gået 2-6 fredag aften, så søndag spiller jeg 9 kampe, vinder alle 9. Alle 9 i streg, mine damer her. Og det er kampe, hvor jeg bare har et fuldstændig different mindset. Jeg kører bare igennem. Jeg stopper ikke med at spille, bare fordi jeg kommer på 1-0, eller 2-0, eller 3-0, eller whatever. Jeg bliver ved med at jerne igennem. Og selv den kamp, hvor jeg kommer bagud 2-0, jeg giver ikke op. Jeg fortsætter bare. Vi får en fuldstændig vanvittig sen sejr ud af det. Fordi jeg rent faktisk bare havde en anderledes mentalitet. Det er sjovt, hvordan det nogle gange kan foregå, sådan at man kan sidde fredag aften og spille, og det følte bare ikke fungerer for en overhovedet. Jeg spiller ikke mit spil, jeg er der ikke mentalt. Lægger det fra mig. Går ind igen om søndagen, vinder 9 kampe i streg. At jeg så taber den sidste. Jeg vil sige, det der egentlig var sket, det var jo, man sidder lidt i sådan en trance et eller andet sted, føler man. Altså, 9 kampe i streg, du skal vinde. Jeg spillede over 2 forskellige sessions. Jeg spiller søndag morgen, og jeg spiller søndag eftermiddag. Så det var også mange kampe, der var sådan, smækket sammen. Og da jeg får det der 11. win, der var det sådan lidt for mig, okay, that's it. Jeg har opnået det, der egentlig var. Ingen gang om mit mål efter om fredagen, fordi jeg havde ikke tænkt, at jeg overhovedet kunne nærme mig de 11 wins. At jeg bare får, det var en kæmpe sejr, og så var det lidt som om, nu kunne jeg bare slappe af. Så da jeg går ind i den sidste kamp, og faktisk prøver, om jeg kan nå de der 14 wins, ja. Så vil jeg sige, at mit spil var slet ikke. Altså, det var en god modstander, jeg mødte. Jeg havde nok tabt til ham. Altså, der var god sandsynlighed for, at jeg tabte til ham alligevel. Men faktum var bare, jeg var der ikke mentalt. Altså, den kamp var nærmest tabt foran. For jeg kunne ikke sætte mig op til kampen, fordi jeg følte, it's done. Jeg er færdig her. Der er ikke så meget mere at komme efter. Så ja, mine damer og herrer, jeg ender altså på de der 11 wins, efter at have vundet 9 kampe i streg om søndagen, hvilket jeg stadig er fuldstændig imponeret mig selv. Og specielt, når man tager mit hold i betragtning. Det er jo ikke, fordi mit hold er vanvittigt godt eller noget som helst. Det fungerede bare, så jeg er fucking stolt over mig selv, og jeg håber også, at I kan bruge det her som noget inspiration derude, at huske på, at hvis man har en dårlig dag i Full Champions, det er okay, du kan komme tilbage fra det. Hvis jeg kan få 9 wins i streg i Full Champions, så kan alle jer også have med os. Det fucking lover jeg, fordi jeg er ikke engang super vanvittig til FIFA eller noget som helst, og det ved I efterhånden også godt, I alle sammen derude. Så ja, det var min Full Champions recap. Det blev meget stressende lige pludselig, fordi jeg sidder og har så mange ting, jeg gerne vil sige. Så sorry, hvis det lød, som jeg sådan snakkede rimelig hurtigt nogle gange. Det er bare min måde at gøre det på. Jeg tror, fremover vil jeg nok give mig selv, altså gøre det på en lidt mere struktureret måde, i stedet for at jeg bare sidder og snakker, og så vil jeg lige pludselig sige en ting, men så kan jeg nå det, og så videre. Så det var bare, hvad det var. Jeg håber stadig, I nyt at se med derude. Jeg håber, I kunne tænke jer at se mere af det her Full Champions Recap i fremtiden. Det er ikke sikkert, at jeg gør det hver weekend. Den her weekend følger bare, det gav mening, fordi jeg havde haft en så exceptionel fed weekend, jeg gerne ville dele med jer alle sammen derude. Så ja, jeg håber, I nyt at se med. Hvis I har, smid like, hvis I kan tænke at se mere af det, lad mig høre, hvad I synes nede i kommentarfeltet. Er det noget, jeg skal gøre noget mere ud af? Og ja, Anna, jeg siger en tak for jer alle sammen. Peace out.